hvordan gør man det? Mit navn er Louise Grønhøj, jeg er rengøringsekspert, og jeg er indehaver af Basic Clean. Og i dag der vil jeg vise dig, hvordan du så nemt, så effektivt og med så lidt knofedt som overhovedet muligt, kan rengøre din ovn, så den igen bliver skinnende, ren og lækker, nærmest som var den fabriksny. Det snavs, der findes i din ovn, det er madrester, det er fedt, det er olie, det er sukkerstoffer, det er alt muligt i en pærevælling, som er blandet sammen, og som nogle gange har brændt sig fast og derfor er blevet lidt genstridig. Derfor anbefaler jeg helt klart, at man bruger en ovnrens, der er velegnet til opgaven. Det er selvfølgelig vigtigt at sige, at du først og fremmest skal læse i din rengøringsvejledning, altså som du finder i manualen til din ovn, for at finde ud af, har jeg en ovn, der tåler rengøringsmidler. Og det allerførste, du skal gøre, det er, at du skal sørge for, at din ovn den er tom, så det vil sige, at du skal starte med at tage de her ribber ud, for at du ligesom kan komme bedre ind og rengøre herinde bagved. Du kan også, hvis du ønsker det, skille glaspladerne af, så du kan komme ind og rengøre på begge sider. Det er ikke nødvendigt lige med den her ovn, så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage ribberne af. Det er selvfølgelig forskelligt fra ovn til ovn, hvordan man gør det, men i min ovn, der er der sådan nogle små lille knapper, man lige skal trykke på, og så kan man sådan nogenlunde nemt tage de her ribber ud, og dem putter jeg over i min håndvask, så jeg kan rengøre dem nemt over i håndvasken. Jeg gør det, at jeg tager et lille viskestykke her under min ovn. Hvis du har skuffe eller skab eller et eller andet, så kan du sådan lige montere det løst her. Så forhindrer det i hvert fald, at du spilder ned over her. Og lige sådan, så kan du tage et viskestykke og folde det ud og lige lægge det ned på gulvet. På den måde forhindrer du, at du kommer til at lave nogle rigtig ærgerlige materialeskader på dit øvrige inventar. Godt, så går vi i gang. Ovnen her, den er lun. Jeg har varmet på den, jeg har slukket den. Jeg håber på at få lidt forærende i varmen her. Det første, du skal gøre, det er, at du skal fugte din ovn med en ganske almindelig klud og noget varmt vand. Og når jeg fugter ovnen først, så er det simpelthen fordi, at jeg ved, at rengøringsmidlet, det virker bedre, hvis det kommer på en fugtig overflade, end hvis det kommer på en tør overflade. Så tager du lidt ovnrens og sprayer lidt ovnrens ud i din ovn. Hvis ikke du bryder dig om at spraye med det, så kan du selvfølgelig også bare putte det på din svamp. Jeg bruger en ganske almindelig skuresvamp her, en af de lidt grove med det grønne nylon på. Jeg smører hele min ovn ind i ovnrens her. Jeg skrubber lidt på det, og så er det simpelthen meningen, at det skal have lov til lige at sidde og virke lidt. Med cirka 10 minutter eller noget i den stil. Og så skal du bare se løjer. Jeg havde sæben til at sidde i en 5-10 minutter. Så har jeg skrubbet og tørret af. Puttet nyt sæbe på, skrubbet og tørret af. Og nu ser det ud som om, at den skum, der er her, den ikke er snavset og brun mere. Den er ved at være hvid og fin. Så jeg tænker, vi er ved at være der. Det vi gør nu, det er, at vi tørrer ovnen af med ganske almindelig klud. Helt rent vand. Og så skal du bare se løjer. Se lige en gang. Jeg ved ikke, om det bare er mig, men det der, det er altså flot. Og jeg sagde vist tidligere i min video, jeg kan snart ikke huske det, men jeg sagde noget med, at den kan blive lige så ren og lækker, som var den fabriksny. Det her, det er med flot. Nu har jeg skyllet ovnen ned med rent vand. Og det sidste, jeg gør, det er at tørre den af med et viskestykke. Så er den klar til at få ribberne i. Dem har jeg behandlet nøjagtigt på samme måde. Nu har jeg fået ribberne i, og prøv lige at se, hvor er den bare blevet flot. Altså, den skinner jo. Det er så flot. Jeg er meget, meget tilfreds. Resultatet, det taler vist for sig selv. Jeg er så glad og så tilfreds. Den er blevet så fin, så ren, skinnende, nærmest som om den var ny. Jeg håber, at det har været til inspiration. Jeg håber, at du har lyst til at gøre nøjagtigt det samme hjemme hos dig. Det kan i hvert fald godt betale sig. Det bliver så flot. Ha' det godt så længe. Hej hej!